god aften. Eller, ja, godnat. Jeg er helt lige sikker på, hvad klokken er. Anden, den er mange. Og jeg ikke har siddet til fanget. Ja. Ja, det man så, det man så kan se der, det er en scene. Så det er scenesat, det her. Men jeg er på festival. Aha. Sjællands Festival. Om natten. Det er normalt, det er vågen. Nå, men der ser jo rimelig tomt ud af os. Men svar på lyset, det gør de ikke. For der er så stor kig her. Og det har fået vagter på. Den er også den lovende. Siger de. Jeg har ikke set dig bare. Nej. Men jeg ses på en kryer. Og han har en gardin røvhul som altid. Og så må han ikke engang høre på, hvad jeg siger. Er det mange, hvor han ikke lige kunne stå lige? Nå. Men hvis vi går lidt videre her, så kan man jo se området der er rimelig mørklagt, og det har nok noget mørkere tidspunkt af dagen. Jeg filmer de her klippe på. Og jeg har lige set min brødre. Han har altså sovet henne i bygningen bagved. Og den bygning kan jeg jo se ugikus og gå aldrig i slange. Hvem man der skal optræde der i morgen? Nej, i dag. I dag? Ja, klokken er over 12. Så er det dagen efter. Jeg tror, det er dagen før. Nej. Men det har vi ikke. For mange år siden har jeg været fast ude der. Jeg ved ikke, om det var det med scene der, men i hvert fald en lignende, og på samme plads. Men ja, det her, det er festivalen, og det er nok den type festival, jeg får lov til at opleve i år. Fordi der er ikke så mange navne for, som jeg gider høre på, så jeg gider betale den der store sum penge for at komme ind. Så jeg bruger bare tiden her. En gangbro. Hey, der er jeg. Det er min skygge. Hvad fanden har lagt den der? Hvad fanden har lagt min skygge der? Og så holder han telefonen i hånden. Hvad fanden er det for noget? Ej, det er frygteligt. Jeg ved, hvad der står på dem her. Der er sådan lidt lyn. Det betyder, at der er strømkabler i. Og dernede, ikke? Det er teknikteltet. De der de tekniske anlæg, der sidder. De der oftest er, at de skal ikke tage det tekniske, for det lyder af lort, det du laver. Gammel til Fladvang har siddet lige på optagelser fra en artensk optag, vi har haft med dengang. Ja tak, jeg kender godt ordet. Men stadigvæk, så er det den scene der, folk skal optræde. Folk? Kusserne skal optræde på i morgen. Så i dag. Ja, okay. Så er det der. Men det skal jeg ikke desværre. Og så vidt jeg har hørt noget om, som ikke pækker et konkurrence i år. Det er også første gang i år 10 år. Så det er vel meget ret i, at jeg også stopper lejen. Så godnat. Og så.